Det vi synes Lisa gør godt, er at hun altid har forberedt sin undervisning, og vi er altid glade for at have en lærer, som er klar. Og det som hun planlægger, det er også noget, som vi ofte interesserer os for. Ikke altid bare sådan noget kedeligt noget, hvor vi bare sidder og læser op for bøger og sådan noget. Det er derfor vi synes du er god, Lisa. Hvad har Lisa gjort for at få dig til at føle dig tilpas? For mig så har Lisa gjort, at hun har haft nogle hun har givet os meget frie tøjler i timerne, så vi har ikke haft brug for at føle, at det var så stramt program, og ja, vi har kunnet lave sjov med, så man ikke kommer til at føle sig til utilpas, hvis man tager noget forkert eller sådan noget. Jeg har lært rigtig meget i den tid, hvor jeg har haft Lisa, fordi hun er en god lærer, som altid har forberedt undervisningen, og hun underviser også på en rigtig god måde, så man virkelig forstår det. Altså, i forhold til andre lærere, så kan de godt forklare tingene på en lidt besværlig måde, men det synes jeg ikke Lisa gør. Hun er en rigtig god lærer, synes jeg. Juhu! Vi kommer ikke til sammen dengang, du stod Om identitetsualitet. Ja, og min klasse. Så er vi selv ved at sige. Det tror jeg i hvert fald ikke, der er meget, der vil. Det, der gør Lisa helt specielt, det er, at hun er meget god til at stoppe støjen i klassen, og hun går meget med højhæl, og det larmer meget, så ja. Hun er en god lærer, hun går meget på sit arbejde, og hun giver os mange lektier for. Ja. Så kan man i hvert fald ikke til at samle højhæl og sko på gangen. Ja, sagt. Det er ikke så godt. Er det ikke meget godt, man kan høre, når hun kommer? Jo, men det er i hvert fald stresset, fordi det er det samme hver dag. Så. Hvordan vil I beskrive Lisa? Hun er sød, og hun er sjov. En god lærer. Og hun En sådan forståelig i forhold til alle andre lærere. hun bliver ikke så hurtigt sur. Giver os lov til flere ting end andre måske ville. Så er hun bedre til at styre os og sørge for, at der kommer ro. Hun er en meget god lærer. Hvorfor? Hun hjælper os meget. Hun er god til dansk, hun er god til engelsk. Det er godt, at vi får lov til at arbejde med video og sådan noget. Ja. Dengang vi var i Tivoli, og ja, dengang vi var i Ølby Svømmehal, så har vi også været til Film X, og vi har været i biografen og set Rubiks Box. Ja. Så børn, 80-20 til dig. Ja, unger. Tak for i dag. Nej, Oliver Kvap. Okay, Lisa Vestby. Kære Lisa, du er en dejlig lærer, men vi kan ikke give dig nogen kager. Men vi giver chokolade uden for meget ballade. Vi har haft nogle gode tider sammen, selvom vi ikke kan styre larm. Vi kan forstyrre som Frankenstein, men lige så flittig som Einstein. Vi lærer selvfølgelig at rime og bliver bedre hver time. Vi arbejder med lyrik, så vi kender nogle trick. Sammenholdet i klassen er tip-top, så drik tryk af din kaffekop. Hvis der er problemer i klassen, kan du maile. Til klassen i din høje hæle. Held og lykke med den nye klasse. Forhåbentlig er der en, der hedder Lasse. Vi er din klasse, 8. A. Og du falder i vores smag. Vi skal nok huske, hvad vi har lært, og selvom det var svært. Du vil altid være vores klasselærer. Det er din tur til at give os kære. Selvom afskeden kom som et chok, så vil vi putte et held og lykke i din julesok. Farvel og tak for i dag. Du har gavn til en god sag. Lise på den rigtige klasse,
Støj. Jeg var ikke med. Nej, undskyld. Det bliver filmet. Og så er der en eller anden. Kører rigtig godt. Hvad så, Julie? Rigtig godt. Så du skal ikke være på. Nej. Okay, Oh my god. Hallo, kan vi ikke lave en parodi? Vi er i gang. Nej, hvad? Hvad har vi lavet? 80-20 til dig. Bjørn, han var så også rigtig god. Nå nu. Selvom afskeden kom som et chok. Ja, cut! Yeah. Undskyld, vi har været nogle bøller, Lisa. Vi kommer til at savne dig. Ja.